og velkommen til. I den følgende video kan du lære at lægge lokalt indhold på Borger.dk. Det med lokalt indhold på Borger.dk, det handler jo dybest set om, at man har mulighed for som kommune at berige de kernetekster, der er på Borger.dk med kommunespecifikt indhold. Det vil altså sige, at man har mulighed for at finde et givet område inde på Borger.dk, og så skrive til den allerede eksisterende tekst derinde. Efterfølgende har man så mulighed for at genbruge den tekst, der er på Borger.dk, på kommunens egen hjemmeside. Det kan man gøre ved hjælp af funktionen artikeleksport. Det smarte ved det er, at den lokale tekst, som man har skrevet over på Borger.dk, den også kommer med over på kommunens egen hjemmeside. Før man kan få lov til at lægge lokalt indhold op på Borger.dk, så skal man være oprettet som det, der hedder lokal redaktør. Det kræver, at man har en medarbejdersignatur, og at man er logget ind på Borger.dk. Så har man mulighed for at anmode om redaktørrettigheder. Det gør man altså inde på borger.dk/partnerforum. Her har man mulighed for at anmode om adgang til at blive lokalredaktør for sin egen kommune, og når man har gjort det, så skal man logge ud af systemet igen. Det er nemlig sådan, så når man har anmodet om redaktørrettigheder, så skal man godkendes af en administrator inden for Borger.dk. Det tager gerne et par dage, hvorefter I har adgang til systemet.